Hey, er du træt af ikke at vide en skid omkring komposition? Hvem sagde det? Jeg sagde det. Ah. Så lyt her. Det kommer nu. Okay. Eller nu. Hej. Velkommen til komposition med mig, den mystiske stemme. Vi er inde under dansk.gyldendal, 7. til 10. klasse, og vi skal i dag snakke om komposition. Noget. Trykker nogle redskaber, analysecirkler, så bladrer du ned, så står der analysecirkler. Det er ikke fantastisk. Så kommer du ind her. Herinde er der noget, der hedder novellecirkel, den trykker du på, og står der alt om novelle. Så er det nu, vi har snakket om komposition i dag, så vi trykker her, komposition, så står der alle de punkter, man kan, og der oftest er med i en novelleopbygning. En medias res skal vi fx starte med, det er jo det første punkt. En medias res betyder, at man kommer lige ind i handlingen. Når en forfatter begynder sin fortælling i medias res, lader han læseren dumpe lige ned i historien. Hun har altså ikke forinden skrevet noget om baggrunden for historien, f.eks. om personerne, tiden, stedet eller konflikten. Man ved hat og briller om det, der sker. Man springer direkte ind i det. Kronologisk lineært forløb, det er også et punkt. Nu snøftede jeg lige, det kunne I meget undskylde. Kronologisk lineært forløb. At en novelles forløb er kronologisk eller lineært, vil sige, at handlingsbegivenheder beskrives i den rækkefølge, de foregår. Det vil sige, at det er ikke sådan noget med, at det lige pludselig springer fra den ene handling til den anden handling. Det foregår stille og roligt 1, 2 til 3 i kronologisk rækkefølge, eller lineært. Flashback. Flashback, det ved vi jo næsten alle sammen hvad er, men nu forklarer vi det lige for de par både, der ikke ved det. Som for eksempel ham der, så i starten af videoen. Flashback. Når en fortæller midt i sin fortælling ser tilbage på begivenheder i fortiden, kalder vi det flashback. Hvis det er et flashback i en fortælling, er ofte interessant at spørge, hvorfor fortælleren fortæller om netop denne begivenhed, og ikke så mange andre. Det vil sige, flashback det er, at enten en person eller nogen ser tilbage på noget, der er sket. Det er jo sådan set det. Forudgreb. I nogle noveller antyder fortælleren i anslaget, hvad der kommer til at ske senere i novellen. Det kalder vi forudgreb, fordi fortælleren forudgriber, hvad der kommer til at ske, hvad der kommer til at fortælles om senere i novellen. Forudgreb skaber ofte spænding eller forventning hos læseren. Det vil sige, at han snakker om noget, der kommer til at ske. Berettermodellen. Man kan beskrive en novelles opbygning ved at sammenligne opbygningen med en model, der beskriver en komposition, f.eks. berettermodellen. En sammenligning med modellen kan vise, hvordan der bygges op til klimaks i fortællingen. Samtidig kan det være interessant at undersøge, hvor novellen følger, og hvor novellen bryder med den måde, fortællingen oftest bygges op på. Yes, det er bare sådan der. Det er en opbygning. Det er en bestemt opbygning. Fortaltid. Fortaltid er det tidspunkt, hvor historien foregår. For eksempel nu, i går, for noget tid siden, i 1950'erne osv. Fortaltid er også den tid, historien varer. For eksempel en dag, et år, flere år og så videre. Det vil sige den tid, vi er i nu. Ikke? Fortælletid. Fortælletid er den tid, historien bliver fortalt. Fortælles der for eksempel noget, der sker nu, lige før, for noget tid siden, for mange år siden, eventuelt fortælletid, er også den, Fortælletid er også den tid, det tager at fortælle historien, det vil sige, hvor lang tid der går fra fortælleren begynder at fortælle, til han eller hun stopper. Det er jo meget nemt at forstå, ikke? Det var det. Så har vi set lidt om den. Men tjek den her side ud, ikke? Og den er bare super fin. Børn og unge. Nej, glem det der. Lige meget. Men det var det. Det var komposition, det var det gyldne, ikke? Det var det vigtigste. Nu tager vi lige ud fra sidste dag, sådan at det er en mega god novelle af Jesper Wung Sung. Ham ser I her. Sung. Det må være den der. Kommer lige her. Han er bare dødlækker. Dødlækker. Han er lige her. Bare dejligt, ikke også? Så nu sætter jeg lige strøm til min Mac, og så fortsætter vi i næste klip. Hør nu godt med. Vi fortsætter i næste episode. Komposition. Ud fra sidste dag af Jesper Wung Sung. Anslag. I starten får man Sissels tanker og følelser for Mike beskrevet. Man får at vide, at hun ikke har det godt med, at Mike kommer og besøger hende,
Og det kan man blandt andet se, hvor hun beskriver, at hun fryser så meget, at hun føler, at hun står nøgen midt ude på en vej. Men hun sidder i sofaen med et tæppe om. I anslaget lyder det som om, at man skal til at læse helt en anden historie. Det bliver skrevet på en måde, der gør, at det lyder som om Mike vil gøre Sissel noget ondt, og det lyder som om, at hun er rigtig bange for ham. Præsentation. Man får noget at vide på side linje 15 linje 16 får man noget at vide om de tre hovedpersoner i forhold til Sissel. Til hinanden. Sissel, Mike og moderen. Sissel er sur på Mike, fordi i det øjeblik, hun ser ham, bliver hun vred. Sissels mor kan godt lide ham, fordi han altid plejer at tage skoen af, før han kommer ind. Det lyder lidt som om Sissel har et anstrengt forhold til sin mor, og er lidt stresset og irriteret over, at hendes mor har inviteret Mike. Uddybning. Fra linje 93 til linje 17, linje 17 til linje 23 bliver problemet større. Da Mike spørger hende, hvad hun har lavet i dag, det bliver Sissel sur, for hun ved godt, at Mike ved, at hun altid sidder i sofaen og kigger i en bog. Så hun lader være med at svare ham. Hun tænker kun over, hvad hun kunne have svaret. Spørgsmålet sætter en masse negative tanker i gang om Mike. Point of no return. Linje 14, linje 13. Linje 14 og linje 13. Det er noget der omkring. Mike kommer og besøger Sissel og får hende til at tilgive ham, fordi han synes, det er hans skyld. De andre er døde, og Sissel sidder bare i sofaen og kigger. Men han bliver ydmyget af Sissel, da hun spørger, hvor intelligent er du dog egentlig? Sissel kan ikke holde ud, at han er der, og beder ham om at gå. Alting går i hård knude. Konfliktoptrapning. Nu vender situationen, da hun lige har været rigtig ond mod ham. For hun får pludselig ondt af ham. Hun føler, at Sander sidder i sofaen ved siden af hende og siger, at hun skal ringe til Mike. Så Sissel ringer til Mike og siger, at hun gerne vil se stedet, hvor ulykken skete. Klimaks. Mike og Sissel kører hen til ulykkesstedet. Mike stiger ud af bilen og fjerner nogle visne blomster og lægger nogle nye. Det går op for Sissel, at han ikke har været ligeglad med det og bare har levet videre. Han har også haft det svært med det. Sissel tænker tilbage på alt, hvad der er sket. Udtoning. Linje 14. Ja. Side 100 linje 14. Noget. Til slut. Ja, til slut. Noget og slut. Yes. Da indser hun, at det ikke er Mikes skyld. Hun gav Kristoffer skylden for at ulykken skete, og ønskede, at han skulle dø. Og det gjorde han. Men da han var død, havde Sissel ikke nogen at give skylden til, og så gik det ud over Mike. Her går det op for Sissel, at hun blev nødt til at komme videre i sit liv, ellers blev hun gammel og hvidhåret, uden at nå at opleve livet og kærligheden igen. Jeg tror, det er forfatteren mener med, at hun er dømt. Jeg tror, det er det, forfatteren mener med, at hun har drømt, at hun bliver hvidhåret. Sissel siger, at hun er dybt taknemmelig, og det mener jeg, fordi at det var Sander, der fik Sissel til at ringe til Mike. Så hun kunne se ulykkesstedet igen. Men nu er Sissel og Mikes forhold ændret, og nu vil hun gerne være kærester med ham. Konflikten er løst. I selve sidste dag er der både blandt andet brugt flashback, og der er tænkt over tid og sted, og hvem fortælleren er. Selvfølgelig er der det. Flashback. Der er et flashback, hvor hun tænker tilbage på Sander, hvor flink han var, og at hans nabo var en idiot. Da de kommer ud til ulykkesstedet, tænker hun tilbage på ulykken. Det er flashback igen. Ved vandet tænker hun på en drøm, hun har haft. Det er også et flashback. Fortælleren. Fortælleren er første person, jeg fortæller. Sissel fortæller historien fra sin side. Vi får at vide, hvad hun føler og tænker. De oplysninger, vi får om de andre personer, får vi fra hendes synsvinkel. Vi ved ikke, hvordan tingene er i virkeligheden, og hvordan de andre tænker. Tid og sted. Novellen foregår i Sissels stue og i Mikes bil. Den historiske tid kan være lige nu, men også for 10 år siden. Der er mobiltelefoner, hvilket gør, at det er form for nutid. Novellen strækker sig ikke engang over en hel dag, måske en halv dag. Det var det. Tak fordi I så med, og jeg håber, det har hjulpet. Tak for det, mystiske stemme. Nu ved jeg alt om komposition.